Op for helvede. Der er ild over det hele, jo. Fuck, for fanden. Vi skal have noget vand. Masser af vand. Det går fandme stærkt. Jeg gør lige et glas, så varm lige der. Luk det for dig. Kisten er der stadig deroppe. Åh, for helvede. Hop i vandet derude stadig. Ja. Hurtigt. Hop i. Sådan der, så kan vi høre ham. Det var faktisk ret morsomt. Det er fucking lortedyr, det er mega nede af her børn. Så vi får noget rigtig sjovt.